Vacciner forurenet med de cellekulturer til stedværende vira. 9. del af den ufortalte sandhed om vaccinationer. Af Yves Delat, oversat af læge Aide Oyenyi. F.C. Robin skrev i en håndbog nummer 29, 1968, udgivet af National Cancer Institute. Ingen cellekultur er fuldstændig fri for fremmede og uerkendte vira. Teoretisk er der et utal af muligheder, og hver gang en vaccine indgives, indebærer dette en risiko. Som følge af mangel på laboratorieteknik, er der mange vira, som simpelthen ikke bliver påvist. I 1960 opdagede Sweet og Hillemann SV40, lige simian virus, altså abevirus, der havde kontamineret samtlige poliovacciner, der havde været i omløb over hele jorden, og som havde fundet anvendelse frem til 1986. Dette SV40 er yderst modstandsdygtigt, selv over for den stærke konserveringsvæske formalin. Man forstår derfor, hvor farlig denne kontamination er. I 1962 opdagede Rubin, at samtlige gulfeber- og mæslingevacciner var kontamineret med ALV, hønseleukemi virus. Også dette virus er resistent over for formalin. Såvel SV40 som ALV er måske blevet injiceret i op mod 200 millioner mennesker. Le Concours Medical nummer 8 Concours Medical nummer 38, 1969. Både SV40 og ALV er vist at have udløst svulster og leukemi. Spædkalveblod er også besmittet. I Polen viste det sig, at 5 børn og 3 voksne fik leukemi efter indgift af koppevaccine, der var fremstillet af spædkalveblod, som man ellers troede var frit for BLV, kvægleukemi virus. Krakovias Medicinske Akademi, Polen i Lancet, maj 1967. Der er et væld af beviser for, at SV40 på længere sigt er dødeligt. SV40 kan forårsage hjernesvulster hos hamstre, og et tysk forskningshold fra Heidelberg har offentliggjort en kontroversiel artikel om hjernetumorer, de havde undersøgt. De fandt, at 25% af samtlige hjernetumorerne var besmittet med SV40 eller med et lignende virus. Krieg og andre PROC ANTL ACAD Science nummer 78, 1981. Dette SV40 er fuldstændig upåvirkeligt af verdens immunsystem. Research nummer 129, 1982. Heinonen og andre skrev i 1973, at under svangerskabet medførte vaccination med influenza og børnelammelse mod influenza og børnelammelse højere forekomst af cancer hos børn af de vaccinerede mødre. Undersøgelsen, der strakte sig over 7 år fra 1959 til 1965, omfattede 50.000 kvinder. Og man fandt 24 cancertilfælde hos børn af poliovaccinerede mødre. Simian virus 40, SV40, abeviruset. Abeviruset SV40 fortjener speciel opmærksomhed, da vi kender denne organisme som den grønne abes virus i forbindelse med AIDS. Det siges, at det var professor Gallo, der opdigtede denne fantasifulde armestuehistorie. Dette eventyr om, at den grønne abe satte AIDS i gang ved i Zaires jungle at have overfaldt og bidt en New York-bøsse. Hvor er det latterligt og åndssvagt. Allerede i 1965 viste ML Durand-Reynalds SV40's fantastiske evne til at ændre sin struktur og derved skabe sygdomsfremkaldende hybrider. Krydsninger.
Man påviste SV40 i en cellekultur, der var mættet med den stærke konserveringsopløsning formalin, hvilket man ellers havde anset for at være fri for indhold af cancerfremkaldende stoffer. Denne cellekultur brugtes til fremstilling af vacciner mod luftvejslidelser hos amerikanske soldater. Da man opdagede, at SV40 forekom i cellekulturen, forsøgte man at komme det til livs ved hjælp af antistoffer, hvorefter man anvendte cellekulturen til vaccinefremstilling. Imidlertid fremkaldte den nye vaccine svulster med SV40's træk hos hamstre. Konklusionen må være, at SV40 og adenovirus 7, luftvejsinfektionsviruset, har gennem en 5-års periode har forbundet deres genetiske materiale og dannet et helt tredje virus bestående af en indre del stammende fra SV40 og en ydre del fra adenovirus 7. Den nye virus havde lettere ved at dele sig end de to andre, samtidig med at det havde en kraftigere svulstfremkaldende egenskab. I alle fald er millioner af soldater blevet besmittet enten med SV40 eller med det nye hybridvirus. Det kan vise sig at være en større katastrofe med blandt andet spredning af svulstceller forskellige dyrearter imellem, inklusive mennesker, når man til vaccinefremstilling dyrker vira på dyriske celler, såsom hønse eller andeæg, abe, hunde, katte og fårenyrer. Dr. Hunt og medarbejdere erklærer, indsprøjtning af et abevirus i en anden dyreart har medført invasion af flere indre organer med abnorme celler, samt ændringer i blodcellernes sammensætning. Hovedpåvirkning af organerne var forstørrelse af milten, lymfeknuderne og leveren, der i visse tilfælde voksede op til 5 gange organets normale størrelse. Under mikroskopet kunne man se, at de abnorme celler har invaderet leveren, milten, bugspytkirtlen, lymfeknuderne, nyrerne, brislen, lungerne, spytkirtlerne, blærehalskirtlen, testiklerne samt knoglemarven. Blodanalyse viste atypiske lymfeceller, hvis forekomst i stigende grad forårsagede død hos patienterne. Det er umuligt at påvise abeviruset ved obduktion. Det samme billede observerede man ved adenovirus, abevirus SV40, BLV, kvægvirus og andre type C-kvægvira, medicin og hygiejne, nummer 187-69. Symptomerne ved disse tilstande ligner AIDS-symptomer. Og man har endda skrevet, at man ikke har kunnet påvise HIV-viruset ved obduktion. Videnskabsfolk, der gennem 150 år havde påtvunget vacciner i vores børn, havde ikke forudset de kriminelle følger af deres handlinger. Eller gjorde de? Var dette tilfældet, burde man have sagt noget. Så hvorfor er der intet blevet sagt eller gjort siden Dr. Hunts og andres publikation i 1969? Man føler sig fristet til at spørge, hvorfor dette folkemorderiske skalkeskjul? Dr. Hunt og medarbejdernes artikel blev manet til jorden. Vaccinationstilhængernes afvisning af uheld med vaccinationer, i det de altså tilhængerne påstår, at man aldrig har påvist vaccinevirus i blodet hos ofrene, der er døde af cancer eller leukemi efter en polio- eller koppevaccination, har været bestemmende. Myndighederne lyver konstant og fører befolkningen bag lyset for at beskytte deres forretning, der har en årlig omsætning på 34 milliarder kroner, og for at undgå erstatningsudbetalinger. Abevirus SV40 fremmer væksten af human adenovirus i cellekulturer, og i sådanne kulturer har man fundet nogle celler, der var inficeret med forskellige hybrider, såsom SV40 mæslingevirus, SV40 rævevirus og SV40 hundegalskabsvirus.
Dr. G.D. Hsiung, National Cancer Institute, december 1968. Forfatteren skrev videre, vi har nu gennem et år, februar 1966 til februar 1967, arbejdet med samtlige tilgængelige cellekulturer fra så mange laboratorier, som vi kunne. Til vores store overraskelse fandt vi samtlige 417 cellekulturer besmittede. Halvdelen af de 227 RHM, rhesus, makakeaber og 190 GM, grønne aber, vistes at udskille virus i løbet af en måned. Man var ellers overbevist om, at samtlige disse kulturer var rene, men det viste sig, at 3-4% af dem var besmittet i løbet af 21 dage. Og mellem 29 og 55 dage var kontaminationsprocenten steget ganske enormt. Abevirus SV5 voksede frem efter 90 dage, hvorimod SV40 var et helt år om at komme frem. Nu kan vi bedre forstå, hvorfor videnskabsfolk finder flere og flere af de velkendte HIV'er. HIV-1 fra RHM, rhesusaben i Japan, HIV-2 fra RHM i Borneo, HIV-3 fra GM, den grønne abe i Centralafrika, og HIV-4 fra GM i Senegal, Nature fra 12. og 16. november 1987. Skalkeskjulet om AIDS afsløres gradvist, men hvor mange flere løgne er der i vente? Den såkaldte beskidte bøssepest, som den blev kaldt dengang i 80'erne, når det her er skrevet, er ikke andet end en monstrøs videnskabsfiasko. Så holder vi en pause, før del 9 eller 10 kommer. Jeg kan ikke lige huske, om det er 9 eller 10. Det her var vist 9. Så kommer del 10. Den er god. Hej så længe.